Og jeg er ked af, at jeg skulle sige det, men fuck, hvor er det flov for dine børn og din duty. Jeg forstår slet ikke, din duty, hun gider at være sammen med sådan en meget grim, ubehageligt menneske. Prøv at se dine øjne, du er totalt uden. Prøv at kigge dig i spejlet. Prøv at kigge dig i spejlet. Hør her. Prøv at høre, hvad jeg siger til dig. Det er mig, hvad jeg er. Kig dig i spejlet, din ubehagelige menneske. Slut. Fucking ubehageligt.